Laura. Og vi er helt nye. Og i dag så skal vi lege med Lego. Yeah! Så får jeg komme lige. Hej, jeg hedder Laura. Og jeg hedder Frederik. Au. Hej. Nej, der er en zombie, der er prøvet ind i vores hus. Laura, kom nu. Ja, men jeg har ikke nogen våben. Nej, vi er nødt til at slå den med vores hånd. Ja, men jeg har ikke nogen våben på mig. Vi leger lige, at jeg var zombie, ikke? Slå zombie for højre. Ud med dig. Godt, vi dræbte den. Vi dræbte zombien. Nej, nu er der et skelet. Piu, piu. Jeg tager min hjelm på. Jeg dræbte den, Laura. Jeg går ind og henter min økse. Vi må hellere spise noget mad, Frederik. Hvad skal vi spise, Frederik? Hvad synes du? Nogle lækre nam-nam-frøer. Nej, frø, vi spiser ikke frøer. Hvad med den her lækre slimklat? Slim. Frederik, jeg tror, man bliver forgiftet sådan en. Lad os gå ind i vores hus. Hvad skal vi have til mad? Er vi ikke vegetarer? Jo. Så tag nogle af de. Jeg tager en lille En lille glod. En lille lækker porre. Nom. Den smager godt, hvad, Laura? Nom. Yeah. Og vi er helt nye på kanalen. I love. Frederik, nu skal vi sove. Godnat. Gylleky. Så kan du se mig? Ja, og vi ses i næste video. Hej. Hej. Tryk på den. Hej.